Nu kommer Bille Augusts ny film efter Bjarne B. Reuters bevægende roman. Skal vi ikke skride? Zappa. Du har ikke engang fået hår på pækken. Vi har hår i røven. Med Peter Reichardt, Morten Hoff, Adam Tønsberg og rovfisten Zappa i hovedrollerne. De hænger damerne op i en trapez med hovedet nedad, så patterne står lige ud i luften. Så vender de bare billedet om bagefter. Zappa. Vi skal lidt sprudt til nytårsaften. En film om at være stærk nok til at stå alene. Det er alt det sinder, vi æder. Du kommer sgu da nytårsaften, ikke? Det bliver kun os fire. Måske nogle kællinger, Asger slipper med. Bjørn! Bjørn! En film om drengestreger, der bliver til vold og hærværk. Jeg synes, du skal vælge dit selskab med lidt større omhu. Ærligt talt, så er det der heller ikke noget for dig. Zappa. En film om at prøve det hele første gang. På vej mod de voksnes verden. En verden, der ikke tager imod. Tag en kold skulder. Melone Lindorf. Solbjørg Højfeldt. Luk nu op, Stine. Vær venlig at lukke den dør. Arne Hansen. Du har siddet derinde i over en time. Ulle. Og Jens Okking, som forældrene, der gør sig umage. Skal der fanden regne med sig folk, knægt? En gang imellem. Ulle her! Ulle. Uden at ane, hvad der egentlig foregår. Zappa. En film, der starter som en hemmelig hvisken og ender i et skrig. Hvordan går det, Berit? Kan du virkelig ikke høre, hvem det er? Jeg gider ikke det her mere. Hvad gider du ikke? Jeg gider ikke komme sammen med dig mere. Græder du? Zappa. En film, der rammer dig lige i hjertet.